Altså, jeg snakker med en kaffe, den har video, og den video, eller der er dance, men nu kan gælde, at det er, når jeg står op. Og i dag skal vi danse til en, der hedder Friday Nights, tror jeg hedder. Og det er faktisk en ret god dans. Det er også en ret god dans, der til der sådan en historie, egentlig i hvert fald det her Dust Dance. Men jeg kan godt lige fortælle kort, hvad historien er. Den er en pige, som der er til en fest, eller ja, jeg kan godt kende det, og der er musik på, så hun prøver at danse lidt på den, så hun ned. I starten danser hun meget sådan stenordentligt. Så kommer der andre ind, der er hjemme med at danse, og det går hun så modigere og modigere til at danse alene. Og til sidst, så står hun bare fyrer den af, hende alene, og de andre står rundt om hende og danser med. Så det er faktisk også noget, man kan lære her, at man bare kan springe ud i tingene og ikke være så forsigtig og stenordentlig. Men jeg kan godt snakke videre om den bagefter, når I har danset den. Og hvis du er ny til det her Dust Dance-serie, så kommer jeg til at danse Dust Dance'en i den her side. Husk at det er, altså det er omvendt. Og så kommer Dust Dance'en på den anden side, så man kan se, om det er så rigtigt. Og inden så er jeg altså lige danset nogle gange for at kunne den selvfølgelig. Så jeg ikke sådan lige en, der er nybegynder. Og så er man altid velkommen til at danse med, hvis man gerne vil danse med. Og så er man altid velkommen til at jære den, hvis man gerne vil jære den. Og så kan man selv finde den, hvis jeg bare søger på, hvad den hedder. Ellers så må man også bare se videoen uden at danse med selvfølgelig. Det bestiller man helt selv. Men det vil være hyggeligt, hvis man danser med og jære deres dansen sammen med mig. Men ja. Jeg håber, I vil danse med, og jeg håber på, I vil kunne give videoen. Jeg tænker bare, at jeg starter med sammen. Thank you.
Det var så den der dans. Det var faktisk også en nem dans, fordi den er sådan næsten i samme. Og mange af de danser, som hun lærer, er faktisk også for gamle dørsdanse. Så nogle af dem kan man også genkende, hvis hun har danset mange dørsdanse. Ja, det synes jeg er en virkelig god dans. Og man kan også sige lidt af det, fordi pigen bliver jo modigere af at få hjælpen og de andre, og støtten af de andre. Og jeg kunne mærke af at bare springe mod tingene, i stedet for at være sådan forsigtige, stille og usikre og alt det der. Så det er jeg også selv. Jeg vil ikke turde danse på en danse. Jeg står på en scene og danse, end på en danse, så går jeg danse. Og der er en masse rundt om mig. Så jo, hvis jeg stod og danser sammen med nogen, vil jeg måske godt turde. Men helt alene, hvor der stod nogen rundt om mig. Nok ikke. Men det er derfor, man kan hjælpe den her dans, at bare springe ud af tingene. Fordi så har man det bedre med sig selv, når man har gået det. I stedet for at bare ikke gøre det, fordi så vil man nok bare fortryde, man ikke gjorde det. Men ja. Jeg håber på, at I synes, det var en god dans, og I måske sende med hjerten. Hvis I kunne give videoen, må jeg meget gerne smide den, jeg ikke. Og hvis I kan give den her deres dansserie, så jeg videoen, og måske komme med et ønske ned i kommentaren med en sang eller en dans eller nogen stil. Bare skriv hvad sang hedder, så skal jeg nok finde den, hvis du godt kan give dansen eller sangen. Jeg tror, at der findes snart andet sang til deres dans, så bare kom med en sang, hvis man kan give en sang. Ellers håber jeg på, at I har haft en god weekend. Jeg håber på, at I har det godt. Og jeg håber også på, at I vil gå ned og abonnere til kanalen, støtte mig og støtte kanalen og gøre mig rigtig glad. Og det vil også betyde rigtig meget for mig, fordi det betyder, at I godt kan lide, hvad jeg laver, og at det, jeg gør, er godt. Og at I synes, at mine videoer er underholdende og spændende. Og hvis I synes det, så er jeg rigtig glad for det, fordi jeg prøver virkelig at gøre mine videoer sjove, underholdende, spændende osv. Og hvis jeg ikke har gjort det, så var det jo ikke spændende for jer. Og hvis I ikke synes, det var spændende, så hvorfor skulle jeg så jo videoer? Men ja. Vi ses på onsdag. Jeg håber på, at I har det godt. Pas på nøgnen, han er afsendt på håndsprit. Og at I sidder med en skorpion snap pænt. Og ja, så får I en god dag. Jeg håber på, at I har det godt, og ja, vi ses i de bedste film nogensinde. Hej hej, jeg skal højt.